Hans tredje album, Cassiopeia, udkommer i overmorgen mandag. De første 2 plader etablerede ham som den bedst sælgende stjerne i dansk hiphop nogensinde, og han blev en favorit hos feminister og andre dyrevenner med singlen Undskyld Sol. Mine damer og herrer, her kommer Liam O'Connor alias LOC. God aften, velkommen til. Du er, kan jeg bare kalde dig L? Nej, LOC. Du er halvt irsk og halvt aarhusiansk. Er det sådan nogenlunde rigtig udlagt? Hvilken del er hvad? Min mor er aarhusianer. Er det den øvre del, der er irsk, eller den nedre del? Det højre og venstre, det er delt op i. Hvor godt skal man kende dig for at mærke, at du er irsk? Ikke så godt. Ikke så godt. Det er noget, der kommer op til overfladen med det samme. Ja, temperament og sådan noget. Ja. Temperament? Er der andre ting, hvor man kan mærke det irske? Ja, det ved jeg ikke. Lysten til at gå på pops en gang imellem, måske. Ja. Hvorfor forlod din far i Irland? Jeg tror måske, fordi han ville prøve noget nyt. Og ikke var så glad for den katolske ting i, Den katolske ting? Ja. Så er han, når han så flytter fra det, betyder det, at du ikke bliver mærket af det? Du er ikke katolsk på noget niveau? Jo, jeg er jo døbt katolik. Ja. Og så kan man jo ikke undgå. Ja, en gang imellem. En gang imellem? Hvornår har du været i kirke sidst, Liam? Som alle andre katolikker et halvt år siden, eller noget. Ja. Hvornår har du været til skrifte sidst? Det har jeg så ikke rigtig været. Nej. Jeg går og sparer op. Jeg vil have det hele ud på en gang. Ja. Er det det, du gør? Ja. Så der kommer virkelig en motherfucker af en skrifteaflevering fra dig på et eller andet tidspunkt? En eller anden dag, så skal de hente en præst, der har fået hjertestop i sådan en bog. Der. Men har du gået i kirke gennem hele dit liv? Er det noget, du sådan, går du til og fra, eller hvordan fungerer det? Nej, men det er egentlig mest for at tænde lys for mine bedsteforældre og sådan noget. Ja. Så det er ikke altid, men en gang imellem. Hvorfor er religion værdifuld for mennesker, tror du? Fordi det giver dem noget at tro på og håbe på. Ja. Er det mere tydeligt i Irland, end det er her? Ja, men det er en del mere tydeligt, egentlig. Ja. Hvordan giver det sig udtryk? Ja, kirkerne er en del flottere og lidt smukkere. Herhjemme er det jo mest bare nogle kalksten og nogle gange et eller andet stykke træ fra en sengeende, der har tilhørt en eller anden, der var vigtig fra 200 år siden. Hvor derovre, der går de lidt mere op i udsmykningen. Ja. Kan du give et eksempel på, hvordan det giver sig udtryk? Jamen, der er en af de hårdere ramte kvarterer i Dublin, hvor min familie kommer fra. Det er jo sådan fuldstændig smadret med graffiti og ting, der er ved at falde fra hinanden. Men trods det, så midt på den plads, der ligger midt i bebyggelsen, der står der en Jomfru Maria-statue, og den er der aldrig nogen, der rører. Hvordan har du det med paven? Nu var der jo pavevalg her i foråret. Hvordan havde du det med det? Jeg fulgte ikke så meget med i det, det gjorde jeg en lille smule. Ja. Men jeg var faktisk i USA for at indspille nogle ting til min plade. Ja. Da jeg tændte fjernsyn om morgenen, og så var paven død. Ja. Så selvom du ikke går så ofte i kirke, det er jo nok ikke nogen forbindelse med din pladeindspilning i øvrigt, men selvom du ikke går i kirke, hvad tænker du så, når du ser det? Er det bare som os andre, der tænker, at altså, det er måske ikke så vigtigt for os? Hvad gør det ved dig? Nej, men det er vigtigt med paven, synes jeg. Ja. Hvis ikke andet, så at have en eller anden, der ligesom, hvad hedder det på dansk? Enforce it. Der er en eller anden, der står frem og ligesom sætter et ansigt på, at det kirkelige stadigvæk har et ansigt udadtil. Og det gjorde Johannes jo meget godt. Så du sidder i Los Angeles, du er over for at arbejde med den her producer, der skal hjælpe på den nye album, og så tænder du på tv'et, og paven er død. Ja. Det er en... Hvad giver det der? Hvilke tanker sætter det i gang om? Du sidder derovre, du arbejder på engelsk, du er over at indspille en dansk plade. Der bliver du i tvivl om, hvor du hører til? Altså, hvad er det for nogle tanker, der sætter i gang? Jamen, det satte sådan, derovre var det lidt, okay, men det her, det bliver en underlig plade. Ja. Det var godt virvare ting, der skete for mig. Ja. Altså, men der var ikke rigtig noget, der kunne chokere mig. Nej. Det var sådan lidt senere på dagen, tændte jeg jo for det samme fjernsyn endnu en gang, og så var der biljagt med helikopter og pisse og lort. Og så åbnede jeg døren, og så var det lige udenfor. Det er noget lidt. Så det var sådan lidt. Jeg havde en anden gut med derovre, der også rapper, en der hedder Uso, og han var helt oppe at ringe. Ja. Og så sagde, har du set en helikopter? Altså? Ja. Det er noget lidt andet end Aarhus, ikke? Ja. Det er lidt værre en skolegade, trods alt, ikke? Hvordan har du selv oplevet konflikten i Nordjylland? Jamen, det eneste tidspunkt, jeg har haft den tæt ind på livet,
det underlige ved det er, at hvis man er i Dublin, så er det jo ikke så frygtelig langt væk fra Belfast, men der mærker man overhovedet ikke noget til det. Nej. Så det har været, da jeg var med min far i Nordirland. Han kørte lastbil, og så skulle vi så køre igennem derop. Det var, at de har deres grænser deroppe. Der er 2 grænser. Der er en normal grænse, og så bagefter en militær grænse. Og det er sådan en med sandsække og tosser med maskinpistoler og sådan noget. Det er der, jeg har haft det tættest inde på. Og det var, fordi der gik en bombedetektor af på en bil, der holdt foran os. Og så var det sådan, jeg var ikke en særlig gammel dreng, så jeg var ved at pisse i bukserne og alt, hvad man nu ellers gør, og sat hovedet mellem benene og det ene og det andet, indtil det så gik op for os. Det var den der detektor, der var gået i stykker, fordi den gik også af på den lastbil, vi sad i. Du mener, at terrorisme er uundgåeligt i Danmark? Ja. Hvorfor tror du det? Det tror jeg bare, den er. Og det er alle andre lande, der har blandet sig i den konflikt i Irak, er blevet ramt af det. Ja. Så det tror jeg også, at Danmark kommer til. Hvordan påvirker det dig? Men... Er der ting, du gør anderledes, fordi du har den opfattelse? Jamen, jeg er begyndt at sætte mig ned bagerst i bussen hele tiden. Fordi jeg synes altid, når man ser det her, der er en terrorist, der sprang en bus i luften, så er han sat sig op foran. I dobbeltdækker. Men det stemmer måske ikke helt. Men nu har vi jo haft et billede af dig og hiphopperne som nogle hårde hunde og sådan noget, ikke? Ja, jeg skal ikke. Og det stemmer måske ikke helt sådan med billedet af dig, der kommer ind med en flaske Kokyo i en, du ved, linje 37 på Husum station og sætter dig ned bagerst i bussen for ikke at blive sprængt i småstumper. Jeg drikker ikke Kokyo, men... Vil det ikke være sådan mere gangsteragtigt at sætte sig op foran, så man er den første, der ryger? Jeg ved ikke rigtig, om det er særlig gangsteragtigt egentlig. Okay, der er en ting, du skal forklare mig. Du har sagt, at kvinder er som pool. Ja, det er et citat, som egentlig stammer fra... Se, hvordan vi her meget let og elegant gik fra terrorisme til kvinder i sådan en glidende bevægelse. Jamen, det fortæller mere om dig, end det gør om mig. Det er utvivlsomt. Kvinder er som pool. Ja, jamen, det er noget, min farfar sagde til mig, da jeg var lille. Ja. Han skulle ligesom præsentere mig for det, der hed kvinder. Jeg var ikke særlig gammel. Nej. Så var vi i Danland feriecenter eller et eller andet. Og så skulle han lære mig at spille pool. Og så, mens han var i gang med det, ville han så lige lære mig noget om kvinder også. Ja. Og så var det noget hvad sagde han så? Så var det noget med, at forskellen, altså hvor svært det var at få nogle kugler i hullerne. Sådan var det også lidt svært at få fat i nogle kvinder. Ja. At nogen skulle man være lige på hård ved, og andre kunne godt tage en 10 oplæg, og man skulle være tålmodig. Men... LOC, tillykke med den nye plade. Den udkommer som sagt mandag. Og før jeg lader dig gå, eller rettere sagt beder dig om at flytte over i sofaen, så skal jeg slutte med at spørge dig. Altså, nu sagde du før, at du ikke har været til skrift i et stykke tid. Var det her sådan en mulig kompensation? Har du skriftet her? Ja, men jeg skulle ud og sige 10 Hail Marys, og så lige smide noget vand i hovedet, og lade som om en præst har rørt ved det, og så klarer jeg den. Så er det altså en overstået. Mine damer og herrer, LOC! Ind kommer igen Huxi Bach. Og hvad tager du med dig nu?